For et andengrads polynomium, f af x lige med ax i anden plus bx plus c, der kalder vi jo grafen en parabel. Så her har vi en lille skitse af en parabel. Det her punkt hedder toppunktet t. Og toppunktets koordinater, de er givet ved en formel, som er minus b divideret med 2a, komma minus d divideret med 4a. Og d, det er diskriminanten, b i anden minus 4ac. Og a, b og c i øvrigt er koefficienterne i vores regneforskrift. Se, det her, det er en matematisk sætning, det er en påstand, og den kan man bevise. Det skal vi se på her. Det tager ikke 10 sekunder nærmest at finde første koordinaten, og så fylder det sådan set hele det her område at finde ud af, at det her er anden koordinaten. Men det er dybest set bare en masse regneregler, vi skal bruge for at komme frem til det. Når det er let at finde første koordinaten, så er det fordi, vi kan bruge differentialregning til det. Vi kan jo se den måde, jeg har tegnet parabelen på, at vores toppunkt er et lokalt minimum, og der er jo vandret tangent. Hvis det var tegnet som et lokalt maksimum, så var der også vandret tangent. Så vi ved jo, at f mærke af x0 er lige med 0. Hældningen er 0, tangenten er vandret i toppunktet. Så vi skal jo egentlig bare differentiere den og sætte f mærke lige 0, og så har vi vores toppunkt. Vi differentierer vores andengrads polynomium, så tager vi hvert led for sig. Så f mærke x0, det bliver bare 2 gange a gange x0 plus b, konstanter går ud, når vi differentierer. Så at sætte f mærke lige 0, det er altså bare at sætte det her lige 0. 2a x0 plus b lige med 0. Så isolerer vi x-koordinaten. Det gør vi ved at trække b fra på begge sider af lighedstegnet. Vi havde plus b her, trækker vi b fra, forsvinder den. Og på den anden side havde vi 0. 0 minus b, det er bare minus b. Så dividerer vi med 2a på begge sider af lighedstegnet. Hvis vi gør det herover, så går de ud mod hinanden, og tilbage bliver der x0. Så der bliver bare x0. Og over på den anden side kommer der til at stå minus b divideret med 2a. Så den her x-koordinat, det er simpelthen minus b divideret med 2a. Uanset om det så er et lokalt maksimum, og toppunktet ligger øverst, eller et lokalt minimum, fordi toppunktet ligger nederst. Jeg kan godt lige lave en lille vandret tangent, så vi kan huske, hvordan det var, vi fandt den. Ja, og det var jo så første koordinaten. At finde anden koordinaten, det er på sin vis meget simpelt, men det fører altså til en del regneri. Fordi vi sætter jo bare vores udtryk for første koordinaten ind på x's plads i vores regneforskrift, og vupti, så regner den y ud, fordi y er jo en funktionsværdi. F af minus b divideret med 2a. Ja, i øvrigt, lille brøkregneregel. Minus b, jeg kan også godt sætte minustegnet foran brøkstregen, fordi det svarer til, at der står minus 1, og hvis vi ganger det på en brøk, så ganger vi op i tælleren, og så rører det op og står minus b alligevel. Så der kan man selv styre, hvor man har lyst til at sætte sit minustegn. Men f af minus b divideret med 2a, den skal vi lige have regnet ud. Og det gør vi ved at sætte minus b divideret med 2a ind på x's plads der og der. Så jeg får a gange, må jeg lige sætte en parentes, minus b divideret med 2a i anden, plus b gange x, det vil sige plus b gange minus b divideret med 2a, plus c. Nu ganger vi lige den her parentes med sig selv, så får vi a gange minus b divideret med 2a gange minus b divideret med 2a. Det er plus b i anden divideret med 4a i anden. Og det er jo fordi, når jeg ganger en brøk med en brøk, a divideret med b det hele i anden, det er jo altså a divideret med b gange a divideret med b. Og så ganger man egentlig bare tæller med tæller og nævner med nævner.
Så det her bliver bare a i anden divideret med b i anden. Hvis nu der her på b's plads stod 2b, så er det jo 2b gange 2b. Og så er det 4b i anden. Ja, den lader lige stå. Og jeg kan også godt lige sige, hvis der stod minus a heroppe, så står der jo minus a her og minus a der. Og når jeg ganger dem sammen, tæller med tæller, nævner med nævner, så får jeg minus a gange minus a. Det er plus a i anden. Det kan også lige lade stå. Det er netop vores tilfælde her. Så derfor giver den her bare b i anden divideret med 4a i anden. Ja, det flyver lidt rundt med a og b'er. Og hvis det, så at sige, flyver for meget rundt, så sætter jeg lige ned og prøver at se, hvordan det her bliver skabt. Skriv den ned på et stykke papir, stille og roligt. Jeg går til næste led her. Der skal jeg bare gange b ind i denne her parentes, det vil sige ind på brøkken. Når man ganger et tal med en brøk, så ganger man bare op i tælleren. Så plus minus b i anden, der vinder minuset, og så bliver det bare minus b i anden, divideret med 2a. Og så bare plus c. Nu lige en lille detalje. Når jeg ganger det her a ind på denne her brøk, så ganger jeg det jo op i tælleren. Så det her a kommer op i tælleren. Og så er a egentlig både en faktor i tælleren og i nævneren. Og så kan den forkortes ud. Men der er jo to a'er i nævneren. Så det er kun det ene, der går ud med det her. Altså, det her a går ud med det der i anden. Så får vi b i anden divideret med 4a. B i anden divideret med 4a. Og så minus b i anden divideret med 2a. Men nej, fordi jeg vil gerne have, at denne her har samme nævner som den her. Det har den jo næsten. Så hvad kan jeg gøre? Jo, jeg kan gange den med 2, både i tæller og nævner. Det hedder, at man forlænger brøkken. Jeg ganger den med 2 i tælleren, og jeg ganger den med 2 i nævneren. Når jeg nu skriver den op, så har jeg altså minus, ikke b i anden, men 2b i anden. Og divideret, ikke med 2a, men med 4a. Det er smart, for nu er de samme nævner. Så er der min konstant c, som jeg gerne vil lægge til de her to brøkker. Derfor skal jeg også have den skrevet som brøk. Hvordan kan jeg få et tal skrevet som brøk med nævneren 4a? Jo, jeg ganger bare det tal med en brøk, der hedder 4a divideret med 4a. Det svarer bare til at gange med 1, og det skal der ingenting med. Så plus 4ac divideret med 4a. Det var lidt mere kompliceret end bare et c til en start, men nu har de alle sammen samme nævner, og nu kan vi sætte det på fælles brøkstreg. Det vil jeg lige gøre herover. Vi er i gang med at udregne f af minus b divideret med 2a. F af minus b divideret med 2a. Og jeg vil gerne sætte det på fælles brøkstreg. Så får jeg b i anden minus 2b i anden plus 4ac. Divideret med 4a. Nu kan vi se her, at vi har plus b i anden minus 2b i anden. Det svarer bare til, at vi har minus b i anden. Vi har 1, 3 og 2 fra, så har vi minus 1. Så minus b i anden plus 4ac, divideret med 4a. Det her ligner jo diskriminanten, bortset lige fra en ting. Vi har modsatte fortegn. Diskriminanten hedder plus b i anden minus 4ac, og vi har minus b i anden plus 4ac. Hvis nu man tog minus diskriminanten, prøv lige at gøre det herop. Ja, diskriminanten består af to led, og de skal begge to skifte fortegn, hvis vi skriver minus foran. Så vil vi faktisk få minus b i anden, og minus minus 4ac, det er det samme som plus 4ac. Og det er det, der står her. Så her står altså bare minus d. Det skriver vi lige pænt op. Her står bare minus d, divideret med 4a,
Altså, i toppunktet er f-mærke 0, og derfor har vi denne her første koordinat. Når vi sætter den ind i funktionen, så får vi udregnet denne her anden koordinat. Altså har toppunktet den der første koordinat og den der anden koordinat. Og nu er vi færdige.